Velkommen til Dong Energy Thermal Power. Mit navn er Thomas Dalsgaard, og jeg er koncerndirektør i Dong Energy og chef for vores kraftværker. Vi har en klar ambition for sikkerheden på vores kraftværker. Vi vil have 0 ulykker. Vi tror på, at alle ulykker kan forebygges og undgås, og det er dit ansvar, og det er vores allesammens ansvar, at du kommer sikkert hjem fra arbejde. Derfor er det vigtigt, at du følger den her sikkerhedsintroduktion, så du får en grundlæggende viden om de risici, der er ved at arbejde på et kraftværk. Og det er også vigtigt, at når du kommer ud på det kraftværk, hvor du skal arbejde, at du der følger den lokale sikkerhedsintroduktion om de lokale forhold, der er der. Et kraftværk er en farlig arbejdsplads. Vi arbejder med høje elektriske spændinger, vi arbejder med farlige væsker, kemikalier, store tryk, store temperaturer. Vi arbejder i højden og med tunge løft, og på steder, hvor det ofte er svært at komme til. Ulykker sker altid uventet. Derfor er det vigtigt, at du altid er et skridt foran og tænker på sikkerhed. Og allervigtigst, så går vi aldrig på kompromis med sikkerhed. Dit arbejde hos os starter med den her sikkerhedsintroduktion. Husk, at vores mål er 0 ulykker. Rigtig god arbejdslyst. It's the safe way or no way, som vi siger i Dong Energy. Din personlige sikkerhed er vigtig, når du ankommer på værket, som er en farlig arbejdsplads. Du skal derfor altid være klædt sikkert på. Det er dit ansvar. Du skal bruge fastsiddende godkendte sikkerhedssko. Det er vigtigt, at du har dine sikkerhedssko på, inden du kommer hen til værket. I transportbranchen har vi mange ulykker i forbindelse med ud- og nedstigning fra bilen. En af måderne til at nedbringe antallet af ulykker på er, at du anvender det rigtige fodtøj. Husk derfor, at du skal have dine sikkerhedssko på allerede, når du kører igennem porten til værket. Det er ikke i orden først at tage skoene på, når du er steget ud af førerhuset. Det er heller ikke i orden, at du først tager sikkerhedsskoene på, imens du stiger ud af førerhuset. Husk, at Dong Energy ikke betragter træsko som fastsiddende sikkerhedssko. Og det gælder både træsko med og uden hælkappe. Lad træskoene blive derhjemme. Du skal altid være iført lange bukser. Derudover skal du have en godkendt sikkerhedshjelm og godkendte sikkerhedsbriller. Hjelm og sikkerhedsbriller opbevares i førerhuset, så værnemidlerne kan tages på inden udstigning. Det er dit ansvar, at du har udstyret i orden, inden du kører hen til værket. Når du har styr på værnemidlerne, er du klar til at køre hen til værket. Vi har meget trafik på værkets område, og det er derfor vigtigt, at du altid kører ind på værket gennem den port, du er blevet anvist. Er du i tvivl, så kontakt din vognmand. Kørsel på værket må kun finde sted inden for de aftalte tidspunkter. Et kraftværk er ikke et sted, hvor du må opholde dig i længere tid. Derfor er længere ophold, pauser og overnatning ikke tilladt på værkets område. Ligesom i den øvrige trafik, skal du på værkets område overholde færdselsloven og samtlige advarsels-, forbuds- og påbudsskilte. På alle værker skilter vi tydeligt med den maksimale tilladte hastighed. Denne hastighed skal du overholde. For at komme ind på værket skal du have et adgangskort. Adgangskortet får du udleveret eller tilsendt, når denne sikkerhedsintroduktion er gennemført. Kortet er personligt, og du skal altid have det på dig, når du færdes på værket. Kun passagerer, der skal deltage i arbejdsopgaven, må komme med ind på værkets område. Det er for eksempel ikke tilladt at tage børn med ind på værket. Alle i bilen skal have gennemført denne sikkerhedsintroduktion og have udleveret et adgangskort. Ellers får du og dine passagerer ikke adgang til værket. Alle i bilen skal huske at tjekke ind med adgangskortet, når I ankommer, og tjekke ud med adgangskortet, når I forlader værket. Og så skal du huske, at alle i bilen skal have de personlige værnemidler. Første gang du ankommer til et Dong Energy kraftværk, skal du modtage en introduktion til opgaven. Introduktionen skal du enten have fra dine kolleger eller fra en Dong Energy medarbejder. Du skal vide, hvem der skal give dig introduktionen, inden du ankommer til værket. Hver gang du ankommer til værket, skal du orientere dig om de lokale sikkerhedsforhold, der er på netop det værk, hvor du er. Det gør du ved at læse og gennemgå de sikkerhedsinformationer, der er ophængt der, hvor du arbejder. På alle værker findes der en evakueringsalarm, og på nogle værker også en ammoniakalarm.
Lyder der en alarm, er det alvorligt, og det er derfor vigtigt, at du orienterer dig om alarmerne på det værk, som du er på. Lyder evakueringsalarmen, skal du efterlade bilen og gå til samlingsstedet. På den ophængte plakat med sikkerhedsinformationer kan du se det nærmeste samlingssted. Ammoniak er en giftig gas, derfor er det vigtigt, at du orienterer dig om, hvorvidt der er ammoniak på det værk, som du befinder dig på. På det ophængte oversigtskort kan du se, hvor ammoniakken er oplagret. Lyder ammoniakalarmen, er det vigtigt, at du går ind i bilens førerhus, slukker for blæseren i klimaanlægget og afventer besked fra værkets medarbejdere. Hovedparten af alle ulykker sker ved forskellige former for fald. Det kan være, når du bevæger dig baglæns. Det kan være ved udstigning fra biler. Det kan være, når der er glatte og våde overflader. Det kan være, når der er ujævnheder og niveauforskelle på gulve, veje og stier. Du må ikke færdes oven på bilen eller på læsset, medmindre bilen er særligt indrettet til det. Inden du starter på dit arbejde på værket, skal du lave en vurdering af forholdene. Du skal tage stilling til, om det er forsvarligt at udføre arbejdet. Det er dit ansvar. Arbejdsforholdene kan ændre sig hele tiden, og det er derfor vigtigt, at du løbende vurderer arbejdsopgavens forhold. Du skal standse bilens motor ved af- og pålæsning og ved ophold i bygninger. Undtagen hvis motoren er nødvendig for at udføre arbejdsopgaven, og så skal der være truffet foranstaltninger til at fjerne udstødningsgasser. Af- og pålæsning med kran og trok er ikke tilladt inden for en afstand af 15 meter fra højspændingsledninger. Gør altid rent og ryd op, når du er færdig med dit arbejde. Du skal efterlade området i samme stand, som det var ved din ankomst. Husk at gå forlæns, når du færdes på ladet, f.eks. i forbindelse med støvsugning. Der er stor risiko for at falde ned, hvis du går baglæns. Hvis du ser noget på værket eller under arbejdet, som du tænker kan være til fare for dig selv eller andre, eller du har oplevet noget, der var ved at gå galt, så skal du meddele dette hurtigst muligt til en Dong Energy-medarbejder. Vi tager alle observationer alvorligt, de bliver registreret, prioriteret, og vi tager hånd om dem alle. For observationer er første skridt til at undgå ulykker. Ambition for sikkerheden på vores værker er klar. Vi skal have 0 ulykker. Vi tror på, at alle ulykker kan undgås. Derfor skal du huske, at det er dit ansvar, at du har udstyret i orden. Husk at have lange bukser og fastsiddende godkendte sikkerhedssko på, inden du ankommer til værket. Husk også, at du skal anvende godkendt hjelm og godkendte sikkerhedsbriller under arbejdet på værket. Et kraftværk er en farlig arbejdsplads, men ulykker skal forhindres. Du skal derfor være opmærksom, grundig og forudseende, når du er på værket. Hvis du ser noget, der på nogen måde kan være til fare for dig selv eller andre, så skal du sige stop. Det er din pligt. Sikkerheden kommer før alt andet. Du har også altid ret til at stille et spørgsmål, for hellere et spørgsmål for meget end et spørgsmål for lidt. Det er the safe way or no way.